Hej, jeg hedder Jesper Grubbemøller, og jeg er bestyrelsesmedlem i Business Horsens og formand for Horsens Håndværker- og Industriforening. I Horsens Kommune skal vi sætte alle sejl til, når der udbydes kommunale opgaver. Det er for de mindre virksomheder i byen særlig vigtigt, at så mange opgaver som overhovedet muligt udbydes i fagentrepriser. Der er mange lokale fordele ved fagentrepriser. Opgaven vindes i hovedreglen af lokale virksomheder. Det skaber arbejds- og praktikpladser her i byen. Erfaringer fra Aarhus viser, at fagentrepriser også er billigere. Det er derfor en stor glæde, at der fra politisk side nu blæser fagentreprisevenlige vinde her i byen. Men for at det skal lykkes, kræver det, at endnu flere opgaver udbydes i fagentrepriser. Jeg ser gerne, at man fra forvaltningen, politisk side samt byens organisationer sætter sig sammen og i fællesskab finder det niveau for fagentrepriser, der passer til vores by.